Hej, velkommen tilbage her på Kreavits. I dag der skal vi jo have endnu et afsnit af Runaway Teen Challenge sammen med Sara Kleist her. Hun ligger inde i sit telt lige nu og sover, og som I kan se, så er hun pænt sulten. Så jeg tænker, at så snart hun står op, så skal hun over spise noget mad. Det har jeg sat hende til over på det sted, vi kender, over ved grillstedet. Så satser jeg på, at hun får lidt at spise derovre. Så vi skal egentlig bare have hende til at være udvildt nok, til at hun kan gå derhen. Mathias, han vil gerne komme over og hænge ud. Er det okay? Jamen, det tænker jeg sådan set, det er. Det kan han godt. Han var jo teenager, Mathias. Så ham kan vi godt få til at hænge ud. Og så ved jeg ikke. Altså, nu løber hun jo godt nok hjemmefra. Så ved jeg ikke, om Mathias, han kan blive kaldt hen til hende eller sådan noget. Det må vi lige se. Men altså, han må da gerne komme herover, tænker jeg. Nu ser vi lige, hvor hurtigt han kommer ham, Mathias. Hun kan godt spise hende i det der område, uden vi lige lægger mærke til det, tænker jeg. Jeg tænker faktisk, det er vigtigt, at vi lige får set, om Mathias, om han kommer løbende. Altså, det ser ikke umiddelbart ud til, at Mathias, han er sådan særlig stabil. Vi vælger at sige, at det er slet ikke sikkert, at Mathias, han kommer. Det kan være, at hvis man går hjemmefra, at så annulleres det på en eller anden måde. Det ved jeg ikke. Men lige nu der er hun i hvert fald i gang med at lave hamburger, og så tænker jeg, at i dag der skal vi jo have tjent en del penge. Det var vi ikke så gode til at få gjort sidst, så det blev ikke sådan til det helt vilde. Men hun skal have en portion nu i hvert fald, og når hun har taget en portion, så får vi hende til at putte det i inventarlisten. Og så håber vi, at vi kan få råd til et køleskab. Guitar havde vi også på bedding. En af de to ting i hvert fald vil være rigtig, rigtig rart. Så. Og hun mangler lidt sjov, så det kunne egentlig være godt nok, hvis Mathias han står derhjemme og venter på hende. Det tror jeg altså ikke, han gør. Men vi kan lige prøve at se, om han eventuelt skulle være derhjemme. Næh, det ser ikke lige sådan ud. Åh, der var han. Kan vi kalde ham hen, eller hvad? Giv et kompliment for udseende. Jamen, skal vi ikke bare få hende til at gå derhen og gøre det? Altså, nu sætter han sig jo derhen ved bålet og alt muligt. Det kan jo give noget sjov. Så det tænker jeg da et eller andet sted bare, at vi skal have hende herhen og tale med ham. Hun kan også give ham et håndklask. Det vil være dejligt, hvis hun har lyst til at komme herhen i hvert fald. Spørg om juhu. Ej, det tænker jeg simpelthen. Det er så underligt, at man kan det. De kender jo ikke engang hinanden, og så kan man så åbenbart allerede spørge om den slags. Det synes jeg er lidt vildt. Så. Sådan er det. Fortæl en gruppehistorie. Visk for førerne. Ej, jeg tænker altså ikke, hun skal have nogen af de ting. Det gør jeg ikke. Det kan være, at I lige kan høre, at opvaskemaskinen nemt bliver tømt ud i det andet rum. Det ved jeg faktisk ikke, hvor godt mikrofonen den samler det op, men i hvert fald så kan jeg høre, at der er en, der er i gang med det. Det er jo dejligt, når der er nogen, der gør den slags. Nu får de i hvert fald snakket lidt sammen, og det giver jo også noget til hendes social, og jeg håber også, at de kan lave lidt sjov sammen. Fordi det mangler hun altså også rimelig meget scorebemærkning. Ej, jeg ved altså ikke, om vi skal... Jeg ved simpelthen ikke, om jeg synes, vi skal være sådan kæresteagtig. Det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes egentlig, det er bedre, at vi fortæller nogle vittigheder og sådan noget, sådan vi lige får lidt sjov også. Så det kan gå lidt opad. Det vil være udmærket. Så kan vi håbe, at han også kan lide det. Det er jo ikke sikkert, at han kan det. Men vi kan da satse på det. Ja, ja. De taler og taler og taler. Og så tænker jeg, at vi skal have hende i gang med at kigge på sine planter. Ansæt professionel gartner. Nej, det har vi da i hvert fald overhovedet ikke råd til. Og der er faktisk heller ikke rigtig andet, vi kan gøre ved hendes planter lige nu. Vi kan vande dem. Det kunne vi jo godt gøre. Så kan vi høste alt. Det vil også være udmærket. Og her er mere, vi kan vande. Så det er godt nok. Det synes jeg, det er et godt udgangspunkt i hvert fald. Og så skal vi have samlet en masse ting, tænker jeg. Det må være den næste ting på programmet. Fordi vi skal altså bruge nogle penge, og så skal vi finde ud af, hvor mange vi vil bruge på et køleskab og hvor mange vi vil bruge eventuelt på andre ting. Altså jeg håber stadigvæk, at vi også kan få den der guitar. Så jeg tænker, at vi kommer til at samle en del ting i det her afsnit. Det håber jeg i hvert fald.
at vi kan komme til. Der plejer også at være noget herovre i det her område, hvor hun spiser over. Der plejer vi også at kunne finde lidt forskelligt. Vi kan i hvert fald høste nogle ting herovre. Det vil vi gerne, tænker jeg. Alt, hvad vi overhovedet kan høste, det høster vi. Fordi jo mere vi får gjort det, jo mere kan vi også få hjem i vores egen have. Og det vil vi jo et eller andet sted gerne. Og nu begynder hun lige så stille at finde nogle forskellige ting. Det er dejligt. Og så skal vi jo også bare hen til at finde alt muligt andet herovre af. Jeg ved ikke, om der er frøer, som hun kan finde. Det er der jo nogle gange. Indtil videre, så synes jeg egentlig, hun har klaret det rimelig godt, den kære Sara. Hov, jeg kunne jo grave efter skat. Spørgsmålet om ikke, vi skal gøre det. Det kunne jo være, at vi fandt et eller andet. Jeg kan ikke huske, om det er, når man fisker, man kan få den der violin. Det tror jeg faktisk, det er. Men det er noget med, at det er rigtig mange penge, man får for den, når det er. Så den er super god at få i Runaway Teen Challenge. Nu skal vi også være lidt sikre på, hvad for nogle planter, vi ligesom kan smide ud, og hvad for nogle, vi skal have plantet i vores egen have. Fordi det skal vi også hele tiden sørge for at holde opdateret, at vi får plantet det, vi skal. Indtil videre, så har hun i hvert fald lidt forskellige i sin inventarliste. Der er det der mad, og der er de her tidskapsler, som dem tager vi simpelthen bare med det samme. En spejlsondt. Sjælden grad. Ja, det er der ikke noget, der ved, at den er sjælden. Den har vi simpelthen ikke... Det har vi simpelthen ikke råd til. Og salvie, det er i hvert fald noget, vi har taget hjem fra vores egen have af. Så det skynder jeg mig lige at slette. Fordi det er der ikke nogen grund til, at vi har en hel masse af. Så er der 1000 frod. Det kan jeg faktisk ikke huske, om vi har fået plantet hjemme i vores egen have. Roser er jeg rimelig sikker på, at vi ikke har plantet i vores egen have. Men nu har vi nogen, så det er fint. Så kan vi komme til at plante dem. Og herover der kan vi høste løgplanter. Dem mener jeg helt sikkert også, at vi har fået plantet i vores egen have. Men det er fint. Det giver gode penge, det der med planterne. Så det skal vi bare holde fast i og grave op og sådan noget. Og nu kan I se allerede, at vi har 700. Det er sådan rimelig okay. Og se, nu kan vi få plantet nogle træer også. Ah, tomater, det tror jeg faktisk aldrig nogensinde før, jeg har høstet nogle steder. Det må være fordi, at de er henne i den her park med de der kasser, der er herhenne med planter i. Det må være dem, det er kommet fra. Jeg kan næsten ikke forestille mig, at det er noget andet. Jeg ved, om vi kan høste mere herhenne, eller om vi har høstet, hvad høstes kan. Fordi det ville da være rimelig dejligt, hvis der bare var noget mere herhenne, vi kunne høste. Det er i hvert fald en nem måde at få nogle hurtige planter på. Jeg ved ikke, hvad kvalitet de er i. Og jeg ved faktisk heller ikke, om man kan få planter, som nogle andre har plantet, og så få dem i en højere kvalitet, eller om der skal det der udvikling til, som man kan lave. Det ved jeg ikke. Men det kan vi jo se, hvad der kommer til at ske. Det er ikke sådan til at vide. Altså indtil videre, så er hun da i okay humør, den kære Sara. Så vi kan sådan nogenlunde få det til at hænge sammen. Hun skal jo tisse lidt. Det kunne godt være, at vi skulle have hende hjem til det. Så skal vi ikke sige, at hun ordner de der ting, og så får vi hende hjem, så hun kan gå på toilettet. Det tror jeg vil være en rigtig god idé. Det tror jeg. Jeg overvejer rigtig meget lige nu at købe nye venner, som er en af de pakker, som jeg ikke har. Og grunden til, at jeg overvejer, at det er den der tissebusk, som åbenbart er i den pakke. Den kunne jeg rigtig godt tænke mig at få fat i. Okay, hun er simpelthen bare bålet kørende herhjemme, mens hun ikke er hjemme. Både fordi jeg godt kunne tænke mig at bruge den til denne her udfordring, men egentlig også, altså nu har hun jo fået toilet, men egentlig også fordi, at Twinic Games, hun har jo sat den her video op i forhold til Island Challenge, altså den her ø-udfordring. Og jeg synes faktisk, den virker som en udfordring, der kunne være rigtig, rigtig sjov at lave. Og hvis jeg skal det, så bliver jeg simpelthen nødt til at have, sådan at jeg kan få den der busk. Hun har lavet en rigtig fin grund til udfordringen, som jeg overvejer at få fat i. I øvrigt så har jeg lagt Sara her fra den her udfordring. Hende har jeg lagt ind på mit Sims-galleri. Og når du skal kigge ind i Sims-galleriet, så kan du finde mig under Krevits. Det er simpelthen samme navn som YouTube-kanalen her, du har fundet. Du kan finde mig under inde på galleriet derinde. Og jeg har lagt Sara op her,
Og så har jeg lagt en mand op, som jeg har lavet til Twinix 100 Baby Challenge. Og jeg ved ikke, om det er en challenge, I følger med i. Men hun har i hvert fald eftersøgt, at man skulle prøve at lave nogle mænd. Så det tænker jeg, at det har jeg gjort. Lås en dør. Okay, det er noget, jeg ønsker at have. Hun har ikke engang en dør. Jeg huster lige lidt op, ikke? Ja, det er jo, hvad der kan komme, selvom man sådan sidder og optager. Så. Men vi prøver lige at se her med Sara, om ikke hun lige kan komme på toilettet. Og så tror jeg, at vi skal have hende så tilføjet noget brænde. Og så kan hun lege ved bålet, fordi det var hun så vild med sidste gang. Og så skal vi også have hende til at spise noget af det her mad, hun har fået, inden at det bliver fordavet. Så er det rimelig godt, hvis hun tager en portion af det. Og så kan vi få hende til at vande de ting, hun har i sin have. Inden vi skal have hende til at høste lidt mere. Eller ikke høste lidt mere, men plante lidt mere, tænker jeg. Det tænker jeg faktisk godt, vi kunne få hende til. Det her, det er løg. Dem ved jeg, hun har i haven i forvejen. Jordbær. Skal vi lige se, om hun har det. Hun har krysantemum. Hun har salvie. Okay, hun har faktisk rimelig meget salvie. Tusindfryd. Okay, dem har hun simpelthen. Tusindfryd. Okay. Jamen, så tænker jeg da, at vi sælger de her løg. Og så planter vi nogle af de her jordbær. Dem kan vi godt lige plante et par stykker af. Tre stykker. Sådan der. Så trykker vi lige på plant herovre, så hun også kommer til at plante dem. Sådan der. Du kan selvfølgelig også spise de der jordbær, så behøver hun måske ikke så meget at have et køleskab. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, om vi skal starte med køleskabet, eller vi skal starte med gitaren, når vi nu lige får lidt penge. Tusindfryd, det var så dem, vi havde, så dem kan vi roligt sælge. Så er der kommet en... Hvad står der? Krysantemum. Jamen, det havde vi da også, havde vi ikke det? Krysantemum. Det kan være, vi slet ikke havde nogen tusindfryd. Det synes jeg altså, vi havde. Jo, tusindfryd. Jamen så, den her krysantemum, som jeg så bare åbenbart synes lignede en rose. Den skal vi ikke have så. Det gider vi ikke. Så har vi fundet noget salvie. Det har vi rigeligt af derhjemme, så det skal vi heller ikke gemme på. Det har vi plantet. Men så skal vi have plantet nogle træer. Og jeg tænker godt, nu har jeg selvfølgelig talt ud, som den er 10x10 her. For ellers så kunne vi godt have plantet nogle træer hernede bagved. Men skal vi ikke bare prøve at plante træerne og så se, hvor vi eventuelt kan lægge dem hen bagefter. Hvis nu vi planter et træ der. Og så planter vi et. Og det er tomatplante, det bliver selvfølgelig ikke et træ. Så den kan vi godt plante herover. Den kan komme herud. Jeg kan ikke huske, må ikke vi har kunne lade sådan, vi kunne komme helt ud til vejen. Det tror jeg da. Ellers ville det da være lidt skørt. Så trykker vi også lige plant på den og plant på den anden derovre. Så kommer hun nemlig rigtig godt i gang med havearbejdet. Og så er det rigtig godt også, hvis hun får nogle haveskills, fordi det også kan gøre, at hun kan komme til at tale med planterne på sigt. Og så er vi fri for at invitere Mathias på besøg hele tiden. Altså ikke fordi Mathias er sød nok, det er slet ikke det. Men jeg synes bare, han er sådan lidt, at det virker som om, han hele tiden gerne vil være kærester med hende. Der kommer i hvert fald alle mulige sådan ting op, vi kan sige i forhold til kærester, og det synes jeg er sådan lidt. Det tænker jeg ikke lige, vi har brug for. En kæreste. Vi klarer det jo ganske sådan fint herude selv, og der er bare alt for stor chance for at blive afsløret, hvis man sådan har et tæt forhold til nogle mennesker. Så det er vi ikke interesseret i. Det er dejligt, at hun lige nåede at spise det der mad, inden det blev fordavet. Det tænker jeg, det er godt. Og så igen, så kan det faktisk være, at vi har råd til et køleskab. Jeg kan se, at vi har over 1000, så det er lige ved, at vi måske kan klare det. Det kommer også lidt an på, om vi kan få høstet lidt mere her i haven. Men jeg tænker da også godt, at vi kan nå at lave nogle andre ting her i afsnittet. Sådan finde nogle andre ting og få samlet op og sådan noget. Så må ikke vi nok skal ende i en situation. Vi kan også fiske lidt. Det giver også lidt penge, men jeg synes faktisk ikke, at de der fisk, de giver så meget. Til gengæld giver det sjov. Det er jo godt nok. Hov, har vi en tallerken stående her om bag ved skraldespanden? Nej, jeg synes bare, det så ud som om, at den sådan lyst op, ligesom om, at der var sådan en tallerken, ligesom den der. Sådan der. Så er hun i gang med at vande. Jeg ramte ikke skraldespanden, åbenbart.
Så er hun i gang med at vande sin have, og så senere så kommer hun i gang med at plante den. Det er også rigtig fint. Jeg tager lidt at drikke her. Sådan der. Så planter hun jordbær. Så nu har hun løg og jordbær, hun kan spise, så hun ryger i hvert fald ikke helt i sult. Jeg er stadigvæk sådan lidt på de sommerfugle der. Jeg har i hvert fald fundet ud af, at hvis man, fordi jeg spillede noget Sims den anden dag, altså uden at bonde eller noget, og der fandt jeg ud af, at hvis man tog på ferie i Vildmarksliv, så kunne man i hvert fald finde insekter. Der fandt jeg flere forskellige insekter. Så det kan man i hvert fald der. Så kommer der et eller andet op med skolen, hun skal være der om en time. Jamen det er vi fuldstændig ligeglade med. Fordi det gider vi ikke. Vi er ikke sådan nogen, der går i skole. Det er ikke sådan, det fungerer. Og så skal vi lige have vandet alt, hvad der er i haven. Så det er meget godt. Vi har stadigvæk den der til at gå på skattejagt med. Så det har vi åbenbart ikke fået gjort med nogen af vores simmer. Nogle selvsikker, det er jo dejligt, men jeg synes ikke lige, hun har fået plantet den her år. Hvorfor har hun ikke det? Hun vil gerne tænde bålet. Jamen det må hun da også gerne, men hun skal altså lige plante her også. Hvis jeg ellers lige kan få hånden til at komme hen over den. Den var der, så planter hun den. Ja, det er lidt vildt med det bål der, synes jeg. Jeg synes, hun er sådan lidt en vild basse med det. Men det er jo den måde lige nu, at hun får sjov på. Til gengæld så brænder hun så også bare rigtig, rigtig meget. Jeg ved ikke, om hun sådan er frisk nok til, at jeg synes, at vi skal ud og rejse med hende. Det er selvfølgelig en mulighed, at vi kunne gøre det. Fordi hun... Ja, hun er egentlig klar til det, kan man sige. Jeg synes ikke lige, det ser ud til, at der er ret meget andet her i vores nærområde, som vi kan give os til at få fat i. Så jeg tænker faktisk, at vi rejser. Hov, vi skal ikke i gymnasiet. Ja, vi vil have hende tilbage igen. Hun skal da ikke i gymnasiet. Det er jo en af de ting, hun ikke må. Så vi skal ud og rejse i stedet for. Hun skal ikke i gymnasiet. Hun skal ud og rejse. Det kan egentlig også godt være, det var det, hendes ansigt, der kom derfor. Jeg tænker, vi har lige været sammen med Mathias, så vi gider simpelthen ikke at tage ham med. Det er alt for bøvlet at skulle slæbe rundt på ham. Det må man sige. Og så skal vi lige prøve at se, om vi kan finde det sted, som hun skal fiske. Det synes jeg faktisk ikke, vi kan. Granite Falls. Gid, hvor det er han? De kan jo ikke sætte mig til at skulle lave et eller andet i hendes udfordring, som ikke er noget, vi kan klare, tænker jeg. Det vil være underligt at gøre. Det er garanteret det der sted, man kan tage hen på ferie med Vildmarksliv, som er det sted, hun skal hen og fiske. Men okay, det kommer ikke til at ske. Men til gengæld, så kan vi godt tage ned omkring, jeg ved ikke, om vi bare skal tage parken, eller vi skal tage fitnesscenter. Der er bare så stor sandsynlighed for, at hun kan møde mennesker her, hvis vi gør det. Men nu tager vi herhen i det her antikvariat, og så ser vi, om vi kan være heldige, at der ligger nogle ting der rundt omkring. Altså, det er jo et sted, hvor man kan se gamle ting, så det er nok udmærket. Og så gør vi lige det, at vi lige pauser den en gang, så vi lige kan få et overblik over området her. I forhold til, om der er noget, vi skal have samlet op. Der er en legeplads i hvert fald. Men den tænker jeg egentlig ikke, at vi kan bruge til ret meget. Det ser det ikke ud til. Men der er noget fiskeområde hernede. Og jeg kunne godt tænke mig at vide, om ikke det er faktisk her i det her område, hun har brug for at fiske. Jeg synes, det var det, der stod. Jeg synes bare, det er underligt, de der 10 vilde planter, der må hun heller ikke lige komme op på. Granite Falls, det var i hvert fald det, der stod, at det var det museum her. Så jeg håber, at det kan hjælpe noget at fiske hernede ved det her sted. At det vil give hende noget. Og så vilde planter, det er nok noget andet end dem, vi har fået fat i. Nu får hun i hvert fald noget sjov, og det er rigtig, rigtig godt.
Og så står der det her med, at hun skal fange 5 fisk. Så nu kan vi prøve at se, om hun er heldig at fange en fisk hernede. Fordi hvis det så tæller, så er det udmærket. Og når hun er færdig med at fiske, så tænker jeg, at vi skal lede efter frøer. Fordi vi kunne godt tænke os at avle nogle flere frøer. Det vil være dejligt. Det er også en udmærket måde at tjene penge på, hvis man kan komme til at avle de der forskellige frøer. Hun vil gerne høste en uidentificeret plante, og hun vil gerne være selvsikker. Jamen, det var hun lige for noget tid siden, men så brændte hun sig på det der bål, som hun i øvrigt selv tændte. Så jeg synes selv, hun var rimelig meget ude om det. Det ser simpelthen ud til, at den ikke kan finde ud af at tælle hernede af en eller anden underlig grund. For jeg synes ikke rigtigt, hun får talt, selvom hun nu lige fangede en fisk nu. Det ved jeg simpelthen ikke, hvorfor den gør. Men hun har i hvert fald fanget fisk nok, tænker jeg. Men ja, det er penge alt sammen, så det er okay. Nu lader vi hende lige fiske lidt mere. Mest fordi det giver hende sjov, og så kan vi lige så godt lige lade hende få den helt op og være der, hvor det er godt. Hendes skole, den ser til gengæld ikke så godt ud, men det er jo ligesom en del af den her challenge, at sådan er det. 5 fisk i Granite Falls. Klik på det fiskeområde i Granite Falls for at fiske. Jamen, det synes jeg egentlig også, jeg har gjort. Men det tæller åbenbart ikke helt. Er der andre fiskeområder? Kan vi kigge på et fiskeområde herover? Eller er det simpelthen bare der? Det er simpelthen bare der. Så må der være et eller andet med den der optælling, som på en eller anden måde ikke virker rigtigt. Men det er jo heller ikke sådan den vigtigste ting i denne her challenge, at vi skal få opfyldt hendes livsmål. Så det er egentlig okay. Der er lige noget her, et eller andet. Kig på liljeblomst. Jamen, så gør vi det. Så kan vi nemlig også lige prøve at gå herned og fiske. Og se om det virker. Og så har vi lidt forskelligt herovre. Grav efter skat. Og hvad står der her? Kig på løgplante. Ja, vi har jo prøvet at fange løg før, men alligevel. Det virker simpelthen ikke det her med de her. Det er der bare ikke noget, der ved. Nu se, om det kommer til at virke på et eller andet tidspunkt. Om der er et eller andet specielt, der er sket, siden at det ikke virker. Okay, hun er ikke sådan vildt motiveret for at kigge på alle de der plante ting der. Hun vil gerne hen og fiske. Men det er også okay. Nu har hun kigget på den der liljeblomst, og så vil det være dejligt, hvis vi på et tidspunkt kunne komme til at høste den også. Det kan vi måske også. Hvordan ser det egentlig ud med hendes egenskaber? Hun er rimelig okay. Op på 4 i fisk, det er sådan set okay. Så, det kan vi godt leve af. Til gengæld, så synes jeg ikke, at hun ved så meget om havebrug, i forhold til, hvor lang tid hun egentlig har brugt på det. Hun er rimelig klam og sveder og har egentlig brug for et bad. Men det kan hun altså ikke få, før vi kommer hjem. Og nu skal vi huske at tage Similon også. For at vi har rejst. Det er slet ikke sikkert, man kan det, når hun er ude i byen, eller hvad? Eller er der bare flere ting, som på underlig vis ikke lige virker? Nå. Det kan jeg ikke lige få til at virke lige nu, men jeg skal nok sørge for at få taget de der penge på et eller andet tidspunkt. Det finder vi ud af. I hvert fald så kommer hun til at skylde for denne her tur. Det er okay. Så gemmer vi bare lige pengene, og så kan vi trække dem senere. Det sker der ikke noget ved. Det gør der bestemt ikke. Hun fisker løs. Skal vi ikke lade hende gøre det lidt lige? Det er så godt til at give hende sjov med, tænker jeg. Og godt nok er hun ulækker og sådan noget, men vi skal nok få hende puttet i bad, når hun kommer hjem. Så jeg tænker et eller andet sted godt, at hun bare kan få lov til lige at fiske løs lidt. Det er dejligt og godt at fange nogle fisk, og så skal vi selvfølgelig hjem og have set, hvad hun kan købe for de sameloner, hun har fået fat i. Skal vi ikke sige, det var det? Med det der fiskeri, så kan vi lige se, hvor meget hun har, vi kan sælge. Det er alligevel lidt. Vi skal også avle en frø. Der var kun de to der kunne avles med hinanden. Jamen, så gør vi bare det. Og så får vi så nogle flere frøer.
Fordi dem der, dem skal vi ikke sælge alle sammen. Vi skal bare sælge den ene af dem. De frøerne, de er faktisk okay penge værd. Sådan der. Og så fanger vi, så sælger vi ellers også alle de fisk, hun har fanget. Det er rigtig, rigtig godt at have nogle fiskere at sælge af. Hvad laver hun nu? Kig på løgplante. Jamen, det er også jorden. Det er udmærket at gøre det. Det har vi bestemt ikke noget imod, at hun bruger sin tid på. Hvad er det herovre? Kig på liljebusk. Det mener jeg faktisk også, hun har gjort det en gang før. Men det kan være, at vi kan være heldigere at finde noget, hun kan grave. Det er altid en rigtig, rigtig god måde at tjene nogle penge på. Kig på æbletræ. Altså nu har hun jo vist nok plantet. Nej, det var tomater, så det var faktisk ikke æbler, hun fik fat i der. Så hun kunne egentlig godt bruge at kigge på det der æbletræ. Det er en udmærket, at hun gør det. Det må man sige ja til. Jamen, så skal vi egentlig bare have hende... Jeg tror ikke, der er så voldsomt meget mere i det her område, hun kan tage fat på. Hvad er det for en plante, den der? Vildbasse rosenbusk. Så håber vi altså, at hvis hun får fat på noget fra den af, at det så i det mindste tæller som en vild plante. Men den er selvfølgelig ikke færdig lige nu. Men hun kan lige lede efter frøer hernede. Og så er der også et par ting, hun kan grave ud under her. Så tænker jeg også, at vi har tjælt rimelig. Hvad er det for en plante der? Vildbasse løvebusk. Så håber jeg, at det er nok til, at hun kan få lov til at få talt noget op dernede. Det må vi lige se. Hun kan kigge på sådan en rosenbusk igen. Det har hun jo gjort. Det får vi jo ikke noget som helst ud af. Men hun skal have samlet alle de der ting dernede. Det vil jeg gerne. Hvad nu hvis jeg pauser her? Ja, så kommer til at klikke på det der sommerfugl. Er der på en eller anden måde? Nej. Det er bare ikke noget, man kan i den her helt almindelige udgave. Der er det bare sommerfugle, der basker rundt. Og det er også okay. Det skal de have lov til. Så er der flere jordbær. Dem har vi jo sådan set allerede nogen derhjemme af. Så må hun ikke bare, hun skal have lov til at bevæge sig hjemme af. Det tænker jeg næsten. Det er nok det bedste for os. Så lad os sige det, at hun skal tage hjem, efter hun har gjort det der. Så har hun også fået lidt ud af den her tur, tænker jeg. Der er lige lidt mere her, hun kan sælge. Og det der, det er også et eller andet, hun kan sælge. Så fik hun et kort. Det tænker jeg, det lader vi lige være. Fordi det kan godt være, hun kan bruge det til at finde noget en anden gang. Så bevæger hun sig simpelthen den her vej. Det er rigtig godt, hun løber. For det første, fordi det betyder, at vi ikke har kørt hende fuldstændig træt. Og for det andet også, fordi at når hun løber, så løber hun også forbi alle de der mennesker, som vi helst ikke vil have, at hun skal møde. Så det synes jeg faktisk også er en rigtig, rigtig positiv ting. Nu skal vi lige have hende til at tage et brusebad. Sådan der. Så skriver vi lige money. Og så skal vi jo 20 fra, så det må være 1235. Sådan der. Og så fjerner vi den lige igen. Det driller bare helt vildt. Så er det også lige meget, om vi kan fjerne den igen. Sådan der. Det kunne vi så godt. Åh, vi mangler mad igen. Det er altså sådan, skal vi ikke have kigget på, om vi kan købe det der køleskab? Vil det ikke være godt, hvis vi kunne det? Ligesom om herovre, der har vi ikke fået vandet. Det ved jeg altså ikke, hvor godt det træ, det bliver så. Når vi ikke har fået gjort det. Men jeg tror ikke, vi har noget i inventarlisten, vi kan spise. Nej, vi kan ikke spise en frø. Er der et eller andet, vi kan høste, som vi kan spise? Fordi det ville selvfølgelig være rigtig smart, hvis vi lige pludselig havde en jordbærplante eller sådan et eller andet, som vi bare kunne sige, om den spiser vi bare. Men det har vi altså ikke. Så hun går jo nok sulten i seng i dag igen, tror jeg.
Skal vi ikke prøve at se lige, hvad vi muligvis kan få købt til hende? Hvad har vi af muligheder? Skulle vi ikke prøve at kigge på et køleskab? Vi har det, der er til 375, og vi har det, der er til 600. Vi vil gerne have en guitar. Så hvis nu vi prøver at gå ind og se først, hvad koster en guitar? Og så når vi har købt guitaren, så, så kan vi derefter beslutte os til, hvad for et køleskab vi skal have. Den koster 600. Den køber vi i hvert fald. Fordi det tænker jeg, det er sådan rigtig bålhygge og guitarspil og sådan noget. Det er mega hygge. Så kigger vi lige her på køkkenet. 675, og vi har 635. Ja, vi behøver vel heller ikke sådan et monster godt køleskab. Vi kan vel bare købe det her. I lyseblåt. Ej, okay. Der er jo ikke rigtigt. Der er ikke sådan en gullig, fordi så kunne vi finde på en, der kunne gå i et med. Vi tager denne her. Den ser sådan lidt beskidt ud. Det er sådan en, man godt kan have. Ude i naturen, tænker jeg. Så den stiller vi lige første omgang her. Og så tænker jeg, næste gang, der skal vi have sparet nogle penge sammen til at kunne gøre et eller andet, sådan at det rent faktisk begynder at ligne et hus eller et sted, hun kan være. Det tror jeg bliver en god idé. Men nu skal vi lige have en til at tisse. Og så tænker jeg, at hun skal i seng. Og så kan hun altid lige tage noget sjov med sin guitar i morgen. Nu har vi 260, så vi er ikke sådan gået fuldstændig en dårlig præsentation. Præstation, står der. Ja, det er selvfølgelig, fordi hun ikke rigtig klarer sig så godt i skolen, men det er der altså ikke noget, jeg ved. Man kan ikke både være løbet væk hjemmefra, og så klare sig godt i skolen. Så jeg tænker, at det her det var det for dagens afsnit med Sarah Kleist. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.